Hej så alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag spiller vi inde på Supreme PvP. Ja, vi spiller inde på Supreme PvP. Det er en Kit PvP server. Ja, og jeg tænkte, at I måske ville være lidt sjovt med noget Kit PvP. Mange herinde har virkelig godt gear, og jeg har ikke særlig godt gear, så godt være, at jeg bliver nakket pænt hårdt. Men ja, det vil vi jo se. Så ja. Nej. Jeg hjælper lige her. Hej Magnus. Der var noget Deer Legends der. Kan vi lige få på. Øj, de prøver at få det med herop. Det var sgu da utroligt, mand. Så lad os prøve at hjælpe over. Nej! Damn. Ja. Det var sgu ikke lige det bedste der. Oh shit. Nej, gud Bjørn. Vil du gerne dø? Oh my god. Ja, klar. Det der høje græs, det er godt nok irriterende. Nej. Det der høje græs der, det er godt nok irriterende. Okay. Det der høje græs der. Jeg kan slet ikke ramme den, mand. Får vi? Ja. Nej, please ikke. Nej, ikke skyd mig. For helvede. Ved hvad, vi vil lige prøve her. 600. Okay. Nu prøver vi lige købe op til 24 her. Og sådan der. Så giver vi det her. Money 210. Okay. Så hvis vi lige... shit, det var ikke sådan der. Min telefon vibrerer, mand. Hvad fanden er det for noget? Jeg skal gøre, se hvad jeg skal også gøre sådan der. Så lige gøre sådan der. Det var sgu da ikke, den bedste lyd i Minecraft, som vi endelig kan få. Hold da kæft det her. Vi skal faktisk lige have nok til indtil, og så skal vi lige gøre sådan der. Kan vi gøre sådan der. Der er også lige diasvær. Nogle stiks til jer. Og så kan vi gøre sådan der. Så får vi det 30 levels. Okay, hvor mange money så er vi? Okay, så jeg tænker det er de her to, vi skal enchante. Ja. Det er nogenlunde faktisk. Det er meget godt. Det er meget godt. Det er rigtigt. Upsidasen. Men lige, vi kan sgu også godt enchante de andre. Det er bare ikke... Det kan vi jo godt, men... Jeg gider ikke. Kan vi ikke få feather falling eller et eller andet? Whatever. Ja. God damn it. Drik det med, eller... Nej, det kan jeg sgu godt se, jeg ikke har. Okay, skal vi det gøre sådan her. Sådan der. Dup. No, nej, det... Okay. Vi lige gør sådan der, og så har vi maden, og
bliver vi så lige præcis. Okay. Mange så har vi 7 kun. Okay. Det kan man i hvert fald sige. Det var ikke særlig meget. Okay, men så kan vi lige prøve at løbe og nakke nogen. Og hvis I undrer jer, hvilke teksterpakke jeg bruger, så bruger jeg Dantais 32X. Jeg så nogen i vinterporten, og så tænkte jeg, ved hvad? Det skulle sådan en meget fed. Skal vi prøve sådan her? Ja, kan så. Dø. Nej, der kommer ikke flere, vel? Ej, det mener du ikke. Det mener du godt nok ikke. Lorte teams, mand. Ej, lad nu være. Virkelig. Så jeg har ikke nogen golden apple, så det var... Det var sgu da utroligt, mand. Undskyld, jeg blev så sur, men altså, det virker. Okay, så er vi tilbage. Det var bare lige min ven, der lige ringer til mig på det lidt forkerte tidspunkt der. Så lad os prøve at se, om vi kan få iPhone. Kan vi lige... Ej, kan vi ikke gøre endnu. Nå, det mener jeg. Ved I hvad? Jeg tror, at... Jeg tror, vi skal takke af på nu. Det var hyggeligt. Se, hvis vi ser noget mere ind. Eller... Okay, det var hyggeligt, men lidt stressende, synes jeg. Jeg synes ellers, at det bliver lidt stressende, når man skal også filme det og sådan noget. Men ja. Ellers sige, hvis I vil have mere af den her slags video, så kommer der helt klart. Og der kommer også snart UHC. Så ja, det skal I glæde jer til. Det bliver sjovt. Rigtig sjovt. Men ja. Tak af nu. Vi ses i næste video. Like, comment, subscribe. Ja, det var fedt. Vi ses i min næste video. Hej. Hej så alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag spiller vi Skywars. Woo! Yeah!